Hej, og i dag skal vi snakke om deadlift. Deadlift er en af de første bevægelser i CrossFit med en løft, hvor vi løfter tunge vægte mest fra gulv til strakt. Forkortelsen for dødløft, på engelsk hedder den deadlift, findes en af der DL, meget kort. Den her bevægelse, det afhænger også rigtig meget af, hvordan man er bygget. Hvis man for eksempel har meget lange ben i forhold til overkroppen, så er den her øvelse nogle gange svært. Det andet kan være en problem mobilitet i baglår. Hvis jeres haser er meget stramme, eller hoften er stramme, er det også svært. Oveni er det vigtigt, at man har meget kort stabilitet i den her øvelse. Hvis man ikke kan holde sin ryg ret, mindst man tager en stang op fra gulv, så er det svært at gøre den øvelse rigtigt. I deadlift skal man tænke på, at stangen skal have en lige vej opad og nedad. Det vil sige, at vægten er altid i midtfoden hele vejen op og hele vejen ned. Det vil sige, at vi skal skyde knæer bagud, så vi ikke kører udenom knæet. Her kan man se en forkert måde. Vi skal altså ikke læne os fremad. Vægten kommer væk fra kroppen, og det medfører, at man krummer i ryggen. Det samme gælder også selvfølgelig den anden vej. Vi skal ikke have en kæmpe svaj i lænden, når vi kommer op. Det bedste er, at man holder sin ryg neutral. De der vigtige fokuspunkter i den her øvelse er, man står hoftebredde. Man holder stangen omkring så bredt, som at man kan måle med tommelfingeren til hoften. Så skal man gribe stangen ordentligt. Der findes to forskellige grebsmåder. Man kan enten vælge overhåndsgreb. Det er svært, hvis man skal løfte rigtig tungt. Man kan også vælge at skifte en hånd eller en anden hånd bagud. Så er det bare flere hænder presser mod hinanden, og så bliver grebet meget mere effektivt. Så har vi også, vi skal have skuldrene en lille smule frem for stangen, så vi ikke igen linder af for meget tilbage, fordi så trækker vi rundt om knæer. Neutral rygsøje. Vi trækker med skulderen og med knæer. De løfter sig i samme hastighed, det samme med hoften. Altså hofte, skulder, de løfter i samme hastighed, og ikke lige pludselig, at skulderen kører først op, og hoften bliver ned. Så trækker vi rundt om knæerne med igen. Vægten er altid i hele foden, hele vejen op. Og så vi driver faktisk. Så snart stangen er op over knæhøjde, så presser man baller ind. Det gør bare, at man er sikker for, at man ikke får ondt i lænden. Deadlift, eller dødløft med stangen. Enten overhandsgreb, der træner man meget sin underarmstyrke. Hvis det bliver rigtig tungt, og man kører et rep max, altså en gang så tungt som muligt forsøg, så er det en god ting. Man griber sådan her, så har man meget mere power i underarmen. Nu starter vi vores dødløft. Og generelt, når man tager en stange fra bunden af, så skal man starte i bunden af, altså midt skinnebenets højde. Vi tænker, at vi presser brystet en lille smule ud, uden at overdrive, så vi ikke svajer i lænden. Neutral rygsøjle. Knæer trækkes tilbage, og I kan se, at mine skuldre er en lille smule frem for stangen. Altså, jeg står ikke med vægten helt i hælen, og knæer er tilbage. Okay. Skub hoften tilbage. Nu starter jeg min løft. Først holder jeg min vægt hele vejen op i hælen eller midtfod, og sørger for, så snart jeg op ved knæhøjden, presser jeg baller ind. Boom. Frem med baller og stræk benene igennem. Ikke overdrive med ryggen. Bare lige her tid. Og så kører man ned igen. Altså, op, pres hoften frem, og tilbage. En mere vigtig ting er, når vi kører dødløft, at vi undlader, at vi trækker hovedet op, holdt hovedet neutral, hagen ind, og pres frem, og ned. Det er dødløft.